Hej, velkommen til den video. I kan nok se, der er nogle borde her sådan lidt. Jeg er på Faven. Og i det vil jeg bare lave sådan en vlog om i dag. Nå, ja, jeg er egentlig bare kommet i gang. Hej, nu er jeg bare på vej ind i en slikbutik. Ja, så nu går vi egentlig bare ind. Jeg vil bare lige sige, at jeg købte tyggegummi herinde i den her butik, men jeg gjorde det først til sidst, jeg var på vej hjem. Nu går jeg egentlig bare ind i en anden butik. Det jeg ikke gad købe noget. Eller jo, jeg gad godt, men jeg kunne lige godt bare købe det på Bogdan, for der er det meget billigere. Nu kan vi egentlig bare sådan ind i en butik, hvor der er tasker og sko og halstørklæder og alt muligt. Det er min mor, og der er tøj også. Ja. Okay. Ej, den her, den er da virkelig sød. Den her lille taske, den er bare mega sød. Den her. Oh my god. Den er da bare så cute. Nå. Jeg går rundt ind og ser den fedeste ring lige der. Jeg går egentlig bare rundt herinde, og det er bare sådan pinligt, fordi de andre de går og hører mig. Ej, hvor er den sød. Det er sådan en. Jeg elsker. Kan I se den? Den der. Nå, okay. Fordi de kan høre mig, så det er bare sådan lidt pinligt, ikke? Men jeg har ikke fundet noget til mine veninder. Noget til mine veninder og min lille søster endnu. Ja. Min mor kalder lige. Jeg skal lige finde en frisyr. Hvor er de henne? Det her, okay. Vi ses egentlig bare, når jeg kommer ned i bilen igen. Nu sidder vi i bilen og bliver klar til at køre ud. Min telefon er heldigvis ikke ud, men den har 7% på. Og jeg fik købt et cover, som jeg er på nu. Det er mega fedt. Nu er vi kommet til Bobshoppen. Det står også. Ja. Hihi. Der er min mor. Vi er ved trappen, og det er mega. Altså, Pia. Så det er min mor. Mor, sig lige hej. Mor, sig lige hej. Oh my god. Nu kommer vi op, og det er mega fedt. Hola. Ej, min sko. Der er blevet lavet om. Den er også lige allerede. Jeg står på sådan lidt. Okay. Ja. Vi kigger den her avis. Vi går her, og det er nogen, der taler noget andet sprog. Og vi var i vinafdelingen. Spændende. Spændende. Så spændende. Ja. Nu drejer min mor den her vej. Mor, hvad laver du? Hvad med den derovre? Så den er god ud. Der er sådan en kænguru på. Hoppa. Jeg går ned alle mulige mennesker. Min lille pizzaskab. Vil I lige se mit cover? Det kunne I jo ikke
rigtig dumt, men så bliver man helt finde på min telefon. Det er også lidt dumt. Nå, vi går ind bare her i vineafdelingen. Vin, yeah. Nej, det er slet ikke jeg. Vin, det smager ikke godt, tror jeg. Det er i hvert fald ikke lige mig. Jeg tror min mor skal have den der. Det er sådan noget. Ja. I skulle have set slikafdelingen. Der var mega meget slik. Jeg bare ønsker, jeg kunne have filmet det. Hej, undskyld, min telefon gik lige ud, så jeg fik ikke rigtig filmet mere. Men jeg filmer, hvad vi har købt, så jeg skal se det. Så lad os egentlig bare komme i gang. Det var lige alle tingene, og forresten, vi var der også med en af min mors veninder. Så det er derfor, det der er så meget. Ja. Sådan ser jeg ud i dag. Okay, det var ikke det, jeg ville sige. Men sådan her ser mit kår ud. Ja. Fisk. Nå. Men okay. Skal egentlig bare lige min mors taske. Og så kan I se ting, jeg har købt. Lad os bare komme i gang. Det er bare lige sådan. Det er bare lige nogle ting, jeg har købt på min egen penge. Ja, 10 mere. Det er 30 kroner. Ja, de her for 50. Ja. Og så har jeg også en levermad. Det er en ny levermad. Den dufter af melon. Den er så dejlig. Der står smalon hernede. Så, eller melon hedder det. Og så har jeg sådan noget mere, men det er ikke lige her. Så ja. Nå. Jeg prøver lige at finde de andre. Jeg kan ikke finde dem. Nu er de her. Hihi. Frida. Au. Drikker I kaffe? Jeg har ikke sko på. Hvad der? Nu går vi i gang. Nu er vi sådan noget halvvejs. Ja. Og så vi har det her. Og så har vi alt det her heroppe. Ja. Så dernede. Det her. Det vi har hegnet. Og det er bogen. Hvad har vi så? Så har vi de her. Det er bogen. Nicoline. Ja, det er meget langt. Nicoline. Og prøv at se på mig. Nicoline, ja. Ja! Og Nicoline. Minion. Vi købte verdens bedste juice. Der og der. Der er minus 9,6 nødder. 96 med.
Okay, nu bliver vi færdige, men jeg synes lige, I skulle nå at se på den. Den er mega lang. Længere end man skulle tro egentlig. Hej, det var alt for den her video. Håber I godt kunne lide den. Husk like, abonner og kommenter. Og skriv, hvis der er noget. Og kom med nogle idéer, hvis I har nogen til min kanal. Så vi ses bare i min næste video. Hej hej. Fraklip. Rita? Ej, ikke mere slikkeri, Frida. Frida. Oops. Hey, okay, mit cover. Hej, det var efter denne video. Håber I godt vil lide den. Husk at abonnere, like. Jeg håber godt, I kunne lide den her video. Hej, det var efter denne video. Håber I godt kunne lide den. Nu er jeg egentlig bare hjemme. Så vi ses i min næste video. Hej. Lavet af Ida Marie.